Ah, no, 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 no. Så står vi i kø, fordi... Filmer du? Så står vi i kø, fordi vi skal på færgen. Vi er rødholdt. I'm just an ordinary brush. Så du ser, at du ser, at der ligger Crossburon her. Crossburon. Og den der vej for at følge nord. Hvem fuck er I? Hvor fuck er vi? Vi skal ikke til. Jeg tror ikke, vi skal til venstre, Gorm. Hvad for en vej skal vi nu, H.C.? Venstre? Nej, jeg tror, vi skal til højre. Nej, jeg tror, vi skal til venstre. Lige ud. Guys, skal vi ikke poppe ind? Østerlændgrill. Gato er et ord, ikke? Jo, og det der det betyder kat på spansk. Gorm har bare ret. Gorm har ret. Jeg har svært. Skal vi ikke have ham med? Hvad har Guy fundet nu? Vi har lyset tændt derinde. Jeg har pornolysene derinde. Guys, I går den forkerte vej. Nej. Kom for det. Øj, I er så dumme. Nu for tennis! Kom. Nej, gå! Men det er jo andet i bøjlen her. Nej, kom. Prøv at se på bøjlen. Lige bare kalde over. Hvis du har siddet fast, det kan også være det mest sjov, end nogensinde skal være sat til selv. Jeg har tre hele pakker med. Forklar, hvad der skete, Gorm. Der kom nogle guy op til os, nogle 8. klasser. Og begynder at snakke svensk til os, og så sagde jeg bare guten tak til dem. Hvad sker der? Instagram. Vi skal Instagram på os. Wow. Hvad sker der lige nu, Mathias? Homoseksuelle ting. Gorm. Jeg håber, at Mathias... Hvad sker der lige nu? Hvad? Hvad sker der lige nu? Hvorfor har du... Nå. Bornholm. Vi skal til Bornholm. Glæder du dig til Bornholm? Så vi til Luxembourg. Det til videologgen, eller hvad? Ja, det er, jeg har sådan en YouTube-kanal. Så hvor jeg uploader, ja. Det var fordi jeg forstår ikke symbolismen i forhold til toiletterne. Kom. Hvad mener du? Ifølge YouTube-statistikker er det kun en lille procentdel af folk, der ser vores videoer, som rent faktisk abonnerer. Så hvis du ender med at synes godt om denne video, så overvej at abonnere. Det er gratis, og du kan altid ændre mening. Nyd video. Prøv at se. Ja, det er til børn og handik. Ja, jeg tror herretoilettet er et andet sted. Alle mænd er guys, Bornholm på 3. 1, 2, 3. Bornholm! Bornholm! Her kommer vi! Er det til bloggen eller hvad? Ja, jeg filmer en blog. Det er til YouTube, ikke? Ja, jeg har en YouTube-kanal. Bornholm! Bornholm, her kommer jeg! Ja. Husk indre styrke. Husk musklerne. Alt det her kød, det er muskler. Det er noget, der vil noget. Det er noget, der vil noget. Kan du gøre det der igen? Let's go. Vi gør det to personer nu. Nej. Hvorfor er I sådan her? Det er bare... Okay, lad os se, hvad der sker. Hvad siger du til Bornholm, H.C.? Bornholm? Ja, det er det filmer. Bornholm, her kommer jeg! Han filmer det ikke. Stort politi! Er du med at tage billeder, eller hvad? Jeg filmer bare til min vlog, til min, jeg har sådan en YouTube-kanal. Det skal jeg sige. Jeg glæder dig til Bornholm. Nå, ja, vi skal til folkemødet på Bornholm. Det er sådan noget politisk. Slip nu, jeg har lige hold op lige op. Du ser horribel ud. Jeg kan se mig selv i solbrillerne. Kæft, jeg ser godt ud. Blokker du? Jeg blokker. Hey, jeg tager lige fat på dig. Hey, baby girl. How are you doing? Man behind the camera. Vlogger vi? Oh, nej, det er ikke mig, der skal være filmet. Det er ikke mig, der skal blive filmet. Altså, hvis du filmer, så skal du også fandme filmet. Så skal du fandme før. Vi... Hej, vlog. Vi spiser. For sat. Klokken den er 06:26. Og vi er ankommet til Bornholm endelig. Holy shit. Hvordan har vi det?
Hvordan har vi det? Hvordan har vi det? Hvordan har vi det? Hvordan har vi det? Hvordan? Hvordan går det? Så du ved ikke en skid. Absolut ingenting. Der er grund til, at du går med sådan en fucking dum hue og kigger på et kort konstant. Holy shit. Gorm, hvad har du at sige til det, som Magnus Emborg siger? Hvad? Hvad er det her? Han ved ikke, hvad han taler om. Jeg ved mere end ham. Hvad er det her? Åh, det er sådan en, det er simpelthen en YouTube-kanal. Det er sådan en videoblog. Ja, jeg filmer. Jeg ved mere end Emborg. Ja. Det gør du sikkert, Gorm, men det er sådan nogle ubrugelige ting, altså. Ah! Så er vi ankommet til næsten folkemødet. Hvordan går det? Hvad sker der lige nu? Hvad sker der lige nu? Nej, hvad sker der lige nu? Hvad sker der lige nu? Gorm! Hvad sker der lige nu? Hvad er det til? Og det er, jeg har sådan en YouTube-kanal. Hvad sker der lige nu? Vi står og venter på Bornholm. Nej, så gå for helvede, mand. Det kom for helvede. Hvad skal der lige nu, Flora? Lækker morgenmad. Hvordan ser det ud indenunder? Godmorgen, H.C. Godmorgen, Gorm. Jeg sov faktisk så godt siden. Jeg sov inde i en trælepose. Og du tænkte. Efter en meget kaotisk teltopsætning i nat. Ja, det. Så endelig har vi fået slået teltet op. Nå, det er ikke et billede. Nå, nej, det er min V-log. Det er vores telt på Bornholm. Bornholm, det er sådan, det er folk, jeg ved ikke op. Folk, det er sådan en politisk. Jeg drejte den hele vejen roteret og sådan noget. Hvad sker der? Hvad laver vi nu? Hvad? Når du filmer? Nå, klar, du skal... Nå, okay. Vi er på folkemødet. Folkemødet er en politisk forsamling på Bornholm, hvor der kommer en masse politiske partier og en masse interesserede mennesker, som interesserer sig for politik. Hvad sker der? Der er bodyguards og politi. Hvor de kan have videoaften og gensidige pressemøder fra coronatiden. Hvad sker der lige nu? Fuck, det er sjovt. Hvad sker der lige nu, H.C.? Vi ser en smuk mand dele smukke ord ud til os. Hvad er det jo? De tusinder og andre tusinder iværksættere og virksomheder forsker. Han snakker om så mange kriser, men den eneste krise er, at han ikke sover i mit telt. Det er bare en også er optaget af at sænke skatten. Det er sådan, at det begynder fredag. Okay, gør det. Hvad er der til aften? Sig det. Hvad fanden laver du? Hvad sker der? Hvad sker der, Gorm? Hvad er det her? Det er stadigvæk til min Nå, det er til din vlog, Ja. Okay. Hvad sker der lige nu? Vi er til folkemødet. Folkemødet, det er en demokratisk forsamling, der fejrer det danske demokrati og det historie. Og der optræder forskellige politikere op. Jeg lavede som om, jeg er en sexy 45-årig gammel mand. Jeg lavede som om, du er en tog, du egentlig er. Og nu har han kaldet som jeg. Online kan godt ikke give mod for en 98-årig japansk mand, der ikke har noget siden at have sex. Hvad, Frej? Hvad laver du, Gorm? Jeg lige bare klatrer lidt her. Hvad, du kan ikke, der er ikke noget, du kan ikke sætte din fod på noget. Tag et billede af det der. Okay. Jeg tager faktisk 60 billeder hvert sekund. Gør du? Om atomkraften. Hvad, men du har sat et billede? Nej, det er faktisk den video. Hvad til hvad? Til min, det er min lille, hvad hedder det, videolog. I
til YouTube? Ja. Det er en videoblog. Ja. Ah, okay. Vi er på folkemødet lige nu. Folkemødet, det er sådan Hvad skal der lige nu, Frej? Jeg er gang med at øve til pianosangen. Hvad skal der lige nu, Valdemar? Jeg er stadig uden. Kan du fortælle om din atomkraft? Ja, faktisk så er det sådan, at lige nu der er atomkraft er et af de mest bæredygtige måder at lave energi på. Og, men atomkraft er selv sammen den dyreste energikilde af. Hvad sker der lige nu, Gorm? Hvad er det her? Så derfor synes jeg, at i stedet for at bygge atomkraftværker, og investere i at opfalde sine værdier, så synes jeg, at hvis I forskning og ophænger sine nye metoder, hvad laver jeg altså kraftværker på? Fordi det er altså kraftværker, det har ikke sket i mange årtier. Guys, are you ready? I need to be real. What?